Mr. Sway, er I klar i dag, eller hvad? Ja, jo, hvad så, yeah, man, du bor ikke på de der øer. Bror, man, jeg tror lige, du skal gå lidt til frisør. Fuck det, man, jeg kører dig ud af. Jeg kommer bare der, og jeg rapper bare, man. Fuck det, man, jeg har penge på mit kort. Han er kun på SU, ja, så han er minus lord. Ja, fordi han drikker sodavand uden brug. Fordi han hedder Jonathan. Ja, hvad så, man, kom nu, man. Jeg har fucking sommerhus på Cayman. Så sidder jeg bare der og drikker noget. Fordi ham der, han er sgu da en kæmpe god. Ja, fuck det, man, alle øer, de kommer bare der, og han skal til frisør. Ja, fuck det, jeg er på Cayman. Hvad så, man? Er I klar, Sway, man? Ja, okay, fuck det, man. Ærligt, bro, han kan gøre det en snus, fordi han er bare broke. Han kan ikke gøre så meget, nej. Han kommer til uden show. Ja, fuck det, man, jeg er præsident. Jeg har det helt, han mangler stadig en ven. Jeg sidder bare der på de der Cayman-øer. Det ligger godt, ja, jeg gør hans ører skøre. Yeah, lad dig der for udenpå! Ja, er du klar til din første emnerunde? Ja, det bliver spændende at se. Ja, det gør jeg. Og står der grinsæson! Ja. Værsgo, mate! Okay, homie, du ligner en med skinkepest. Jeg får ham grillet her, som om det var en grisefest. Yeah, og homie, jeg er hård ligesom Justin Bieber. Jeg er ikke en belieber, men drikker mig stiv i sangria. Jo, det er rigtigt nok, jeg er fra Italien. Men jeg er typen, der ser rødt ligesom Spanien. Yeah, det er rigtigt nok, du mister al kontrol. Vi snakker grisesæson, jeg tænker mest på alkohol. Yeah, du kommer til at gå ned. Du tåbede det alkohol, motherfucking for mig hver måned. Yeah, det er klart, homie, du er en lyd, men uden attitude. Jeg får en fucking stek på et grillskud. Yeah, jeg kan sgu grille dig. Ligesom lille Lars, så tror jeg, du bruger for meget tid på grillbar. Yeah, homie, du har en hård og pæn pige. Men du er ligesom din BMI, fucking overvægtig. Yeah, så det er klart, hvor jeg har de vilde tekster. Det er nemlig snogsmand der uden, hvor han fisker efter. Det er snog, som han fisker efter. Men jeg står og gør mit saltet, så bare kald mig for en grillmester. Yeah, ham der ender med blodindsamling. Han ender med at koge så meget for 3 grads forbrænding. Yeah, det er rigtigt nok, homie. Jeg skider på dine følelser, du tror på spøgelser. I røven vil du gerne have et mix af pølser. Ja. Yeah! Så fik vi sgu grillsæsonen i gang. Tak for det. Udenhår, vi skal i gang med din anden emnerunde, og din emne er... Skyder i vejret. Det kan være alt muligt. Okay, ja, men jeg giver dig lige den der følelse. Du er grillmester på en snap, og den er skinkepølse. Så kommer man bare lige op i numsen. Du kan godt lide det, mand. Du er helt på rummet. Ja, fuck det, mand. Det er dig, jeg fyrer. Hallo, mand. Jeg tager lige min skyder. Så plaffer jeg derned. Det er en super soaker. Jeg drukner ham, og hans mor, den choker. Ja, for de bliver alt for våde. Det er mega godt, ja. Du er stadigvæk bare en fucking god. Ærligt, mand. Det er lidt løgn. Så fly, mand. Jeg er højere end dig. Ja, fuck det, mand. Du går ned. Hallo, mand. Det her, det er en solskin. Ja, hvad så, mand? Sway, er I klar derude, mand? Prøv lige at sige, hey! Ja, fuck det, mand, der er et godt vejr. Fuck det, mand, ham der, han er ikke her. Okay, du sagde også, at jeg er brun. Hallo, mand, det er fordi, jeg er fra syd. Ja, så fuck dig, mand. Du kan ikke gøre noget, du ved jo godt, at jeg fucking tager dig. Ja, okay, fuck det, vi sætter på plads. Hvad så, man, skud til Argentins plads? Ja, så fucking skyder jeg dig lige. Du kan ikke gøre så meget, ja, det må jeg bare sige. Okay, så sidder du siger, at du er en grillmester. Ærligt, mand, det er mig, der lige flexer. Du ved godt, jeg bare lige tester. Jeg tror, tiden er gået, mand. Nej, det gider ikke have ekstra. Yeah! Lad dig der for udenhår! Okay. Og vi har styr på tiden. Jæger, din emnerunde nummer 2. Den starter nu, og det er dem her. Jeg er dybt skuffet. Ja. Okay, jeg er en vinder, det er min viden. Hakker simpelthen skub, hvor du ikke engang kan starte tiden. Yeah, du kommer til at tage til jæger. Desværre, jeg får freestyle rapper, fucking tidtager. Yeah, og jo, det går sgu en smule stærkt. Fucking grillpølse losser dig i dit urværk. Yeah, det gør mig fucking sur, så jeg tager en lur. Du skulle ikke gammel, som holder mig ur. Og ja, det er ham, som der er på god sex. Tjek mit kodex, for jeg så det, jeg går med Rolex. Det er så lige ting, vi har gemt det derhjemme. Men det er sgu lidt ligegyldigt, her der vælger jeg 1000 kroner nemme penge. Yeah, så ærligt talt, det er sgu ikke en myte. Og al min freestyle og kæft, hvor er det fucking dybt. Yeah, for ham der, han vil ikke ord med hul. Men det er lidt ligegyldigt, for du stadigvæk det store nul. Yeah, det er rigtigt nok, homie, du vil crap. Det er et mismatch, det eneste skubber her, det er din rap. Yeah, så man skal tro, du var en korode. Tillykke med din tøjstil, men det er ikke fordi du er
nej, for du kan ikke præstere med klichéer. Du er billigt lort ligesom IKEA. Yeah, du synger flere penge fucking Susan K. Og jeg kommer ind på scenen og slår dig gul og blå. Yeah, det er rigtigt nok at jeg rapblærer. Og dybt slår på mig, og din rap det er noget jeg er. Homie, du er fucking fatsvag. Jeg spørger dig som en lame. Du er bare en whack kopi af fucking data. Okay, er det hånden eller hvad? Kom tættere på, kom tættere på, kom tættere på. Det her bliver vildere. Nu skal vi til deres sidste runde, som er skifterunden. I har 2 minutter til at smadre hinanden på skift. 4 linjer her, 4 linjer her. Uden noget, du starter. Lad os få et bil og lave noget land! Okay, fuck dig homo, du siger jeg er en kære mand. Jeg går i kære, fuck det ligesom Zlatan. Ja, fuck det, man sig, den er billig bra. Fuck det, mand, det der ligner et bar. Han skulle forestille sig at være en jyde, men ligner en fra Sjælland. Han har en konto på Payman, fed linje altså, okay man. Yeah, men ærligt talt, du er en af de der støger. Han vil gerne have skattelytte, derfor går på små øer. Jo man, fuck det der, jeg får det til at ske. Du kender mig data, ham der han har en lille USB. Så jeg vil godt give procent i røven. Du kan gøre så meget, ham der han er snart op en søvn. Jo, det er rigtigt nok, homie, jeg spiller lille Kalahan. Jeg bor også i skattely, derfor bor jeg i Panama. Det er rigtigt nok, det er derfor jeg bor i Panama. Jeg har også et hus i Canada og burde have vundet ligesom Canada. Han vil gerne være royal, men du tager en prins. Fuck det mand, du går jo helt galt. Fuck det mand, jeg starter ud. Du kan ikke gøre noget mand. Den der, den sender en gang ud. De fedeste ligner, da jeg skal slikke din pik. Og ja, den pointe tror jeg, de fleste af os fik. Men ærligt talt, din stil, det skulle stadigvæk shit. De freestyler som Pac-Man, ved du hvor den ligger? Nej, det gør vi ikke. Okay, du siger ikke, hvor den ligger hen. Fuck det mand, han ligner stadig en kvindesind. Jeg kigger mellem benene, der er der ingenting. Ham der, han vil gerne lige øve sig derhjemme. Ja, homie, du får den af nag for slag ved bag. Det er rigtigt nok, jeg ligner en kvinde, for jeg er en god rapper, ligesom Dr. Vald. Ja, det er rigtigt nok, jeg er mega sej. Jeg er en kvinde med en fisse, men derfor er jeg stadig mere pæn end dig. Okay, bro. Skud til doktor. Bro, du har de der grimme hofter. Ærligt mand, du skal med stille i topbotten, så kan være du kan vinde, fordi du koster for meget. Jo, men det er som min hofter, det er sødt, at du vil prøve. Men er du bare sur over, jeg så tager en lidt stor røv. Jeg kan på et skill, så bare ligesom ham der lille Lars. Jeg kan stå og svinge med hofterne, som om at jeg var Nicky Minaj. Ja, okay. Fuck man, du er helt. Ærligt mand, den er det fandme ikke super bass. Ham der mand. Jeg er Justin Bieber, jeg tager hårdt i røven, så han bare lidt siger, piu piu. Jo, jeg kommer til at vinde, det er det, som vi fornemmer. Og jo, jeg bliver faktisk sur, det er noget, som jeg forventer. Og ja, det er rigtigt nok, jeg går hårdt til bolden som Bender. Det er fedt, du har en ven, der sidder der, så får du i hvert fald ikke. Der får du sådan cirka 1% af de der stemmer. Ja, tak. Lav det op for ude og op for jer. Sweat, er vi klar til at få gjort den her battle op? Nu skal vi høre. Uden H er blå, og Jager han er rød. Og I kan stemme på 3, på 2, på 1. Og nu. Jeg når det. Og hvis der er nogen, der lige er kloppet, så kig efter kuglerkoden. Skynd jer at find af den og stem. Bang! Afstemningen er slut. Og jeg kan se, at vinderen, det er rød. Angry Jager! Så giver os en masse kærlighed. Og giver os en masse kærlighed til ude.